alle sammen, og mange tak fordi at I har set med i min aprilvideo. Og 100 gange undskyld for at den kom en til sent ud, og det samme gælder min ting jeg gerne vil nå her i maj måned. Der har været lidt meget run på her for tiden. Jeg har været til 2 gange konfirmation, og jeg har skrevet synopser og trukket fag, og altså who knows what. Der har virkelig bare været mange ting at se til, og det er ikke nogen, det er virkelig dårligt, og det er skidt, ja. Og det går ud over bloggen og det hele, og jeg hader det. Men sådan er mit liv lige nu, og det stinker, det er mega ærgerligt. Men sådan er det en gang imellem. Jeg er sikker på, at der sidder rigtig mange derude, der kan relatere og som godt kender til det her med, at skole skal ordnes og andre ting og sager skal ordnes, og man kan ikke hele tiden være på et sted. Så, april. Lad os lige opsummere her. April har jeg ikke været meget social, er den eneste ting, jeg kan tænke på. Meget aktiv, meget ude af huset. Så var jeg i Sverige i Malmø med Sara og Victoria, og så var jeg på Bakken med en masse på klassen. Og så har jeg været rundt omkring i København med min far. Så der har været en masse at se til. Og for resten, så tænkte jeg lige noget, jeg hurtigt ville smide ind her, hvis nu det skulle sidde nogen, der var forvirret. Fordi der er efterhånden rigtig mange dyr med i mine videoer, føler. Er det godt, at der er folk, der tænker sådan, what, har hun noget helt bundegård eller hvad? Eller noget i den stil. Ej, det har jeg ikke. Så lad os lige tage den fra starten af. Så klasker nogle billeder eller videoer eller noget op her. Hende, I ser her, det er Fluki. Det er min hund. Hun er brun, og hun er en labrador, og hun er 6 år gammel. Hun er min. Ham her, det er Barty. Det er Dittes hund. Ditte er min bedste veninde. Og ham her, ham så i den her video, tror jeg. Hvis det gik godt. Jeg har redigeret den, men den hakkede lidt, så vi skal lige se på det. Det er Rafiki, den anden labrador, det er en af Fnukis venner. Han passede vi lige, og det gør vi nogle gange. Det er ikke så tit, men det sker jeg til. Så, det er en vennehund, og hende her, det er Rika, det er min tante og onkels hund. Min tante og onkel, det var også den, jeg gjorde rent for i den her video, og det gør jeg af og til, og så går jeg også med Rika. Hun er super sød, hun er en chefer, hun er rigtig, rigtig sød. Og til sidst, tror jeg, det må være. Det her, det er Sigi, det er Ditte. Ditte er igen min bedste veninde, Dittes kat. Sigi er, jeg ved ikke, sådan 10 år gammel eller noget, så hun er den ældste. Eller hun ligner den yngste, men det er fordi, hun er en kat. Så jeg tror, det er på tide, at jeg får stoppet den her video. Ja, tusind tak, fordi I har set med. I må super gerne skrive en kommentar, enten her på bloggen, eller her på YouTube, eller på bloggen, eller hvor I ser. Lidt konstruktiv kritik. Jeg vil selv indrømme, at der er nogle dele af den her video, jeg er rigtig stolt af, og så er der nogle dele, hvor jeg har det sådan, at det kunne jeg godt have gjort bedre. Det kunne skyldes mange ting. Men jeg vil super gerne høre jeres feedback og høre, hvad I synes. Og ellers så ses vi jo bare i min næste video, eller i mit næste indlæg, eller næste Instagram-billede. Følg mig. Og ja, det var alt. I må have det rigtig godt. Hej hej! Jeg kan ikke, selvom jeg har briller på. Altså, jeg tror ikke, de er gode nok, for jeg kan ikke se, om jeg er i fokus lige nu. Det er jo svært. Jeg synes, at du ser mig super godt. Er du sikker?